synes, det er et utroligt fly. Og når vi ser den her, så er alle jo også dybt fascineret over at se det her. Men du skal fortælle om Gripen, og de skal jo flyve lige om lidt. Kan du ikke bare fortælle lidt om det her? Jo, det kan jeg godt. Altså den flyver, som I ser, der taxier forbi herude i øjeblikket, det er en Gripen. Og uden at overdrive, så kan jeg godt sige, at det er et af verdens mest moderne og fleksible kampfly, der er i operativ tjeneste i dag. Piloten, der sidder derude, han er 38 år. Han hedder Stefan Karle, og han flyver fra Luleå i Nordsverige. Og det er jo faktisk lidt interessant, for oppe i på de nordlige breddegrader, der har man jo faktisk en stor del af året også arktiske forhold. Det fly, I ser, det hedder også JAS 39 Gripen, og det er den nyeste, der er i operativ tjeneste i det svenske flyvevåben. Og det her, det er ensædet, men på pladsen er der også en tosædet version, som I er meget, meget velkommen til at gå ind og se på. Selve flyet her er også i operativ tjeneste i NATO-landene Tjekkiet og Ungarn. Hold jer for ørerne. Her kommer Gripen. Det har været operativt i 12 år i det svenske flyvevåben og har fløjet mere end 100.000 timer. Jeg hører, det er solgt både til Ungarn og Sydafrika og forskellige. Ja, det har du fuldstændig ret i. De har valgt det her fly, og det har blandt andet også været luftforsvar over de baltiske lande. Som I selv kan se, så er det jo fantastisk aerodynamik, avanceret aerodynamik, og så en kraftig motor, der giver det her fly de her manøvreegenskaber. Der kan så siges om flyet, at det er konstrueret som et helt forgrundende af et svingvåben kampfly, så det kan flyve både luftforsvar og air-til-ground, altså små bomber til styrland fra Skrydstrup til Færøerne, flyve luftforsvar der, og tilbage til Skrydstrup igen, også uden at lufttanke. Så det bliver også en helt ny verden. Og kunne flyve så langt, ja, på samme tank. Nu vil se den komme ind. Han går ind og flyver rigtig langsomt nu. Han hænger næsten stille i luften. Prøv lige at kigge, mine damer og herrer. Det er fantastisk. De flyveegenskaber, I ser her, har også betydning for, hvor stor og lang landingsbane og startbane, der skal anvendes. Den kan tage på ca. 400 meters bane og lande på 500 meters bane. Og den er helt uafhængig af baser. Den kan gøre det fra en landevej, og det bliver også gjort fra landevej i Sverige. Og så er flyet efterhånden ved at være færdig. Men jeg skal lige fortælle jer, at når flyet så lander,
så kræver det faktisk kun en enkelt tekniker og en lille håndfuld personer for at klargøre flyet igen til en ny mission. Og den klargøring kan foretages på under 10 minutter. Og det er altså både med brændstof og med våben af én tekniker og bare en lille håndfuld personer. Nu har Gripen JS 39 understillet ud og lægger an til landing. Og mine damer og herrer, hvis det her har vakt interesse for at vide lidt mere, så kan I jo gå ind på www.gripen.com og læse mere om Gripen. Og så vil jeg bare til slut sige velkommen tilbage, Stefan, med fast grund under fødderne, og til jer, mine damer og herrer, Gripen er landet. Tak skal du have, Anker Sørensen. Jeg også kaldet Rør. Det var flot. Selvom man sidder derinde og ikke kan høre